Som professionel influencer, der er det vigtigt, at man er knivskarp. Derfor faster jeg 24 timer i døgnet fra marts til maj. Det her, det er corn ribs. Men hvis der er én ting, der kan få mig til at bryde min faste, så er det funk. Det er ikke samme hurtigt. Ved I, hvorfor man får sashimi så hurtigt? Det er, fordi det ikke er kogt. Så her har vi så at gøre med en fø, som er lavet på en fong, som er lavet af svampe og andre lækre ting og noget grønt. Det er meget vigtigt, at man lige filmer sin mad, inden man spiser den. Det skal man altid gøre, når man er professionel influencer. Det her, det smager Gucci. Jeg har aldrig hørt om det før, men det lyder lækkert. Sakken. Her det er faktisk det flotteste æg, jeg nogensinde har set på en flaske. Så jeg er faktisk fuldstændig ligeglad med, hvordan det her sakke det smager. Ikke så flot. Og det giver jeg en thumbs up. Professionel influencer, Kim Kaiser.